Grønkær her. Der er lige fuldstændig Michael Lustig. Fodsålen her til Vingård. Tæt på 3-0. Det kommer der. 4-0. Og Rangers med sin anden scoring i kampen her, men det er i høj grad Vingård og Grønkær, der er 3 forud for scoringen. Ja, og lidt længere tilbage. Så er der altså to første scoringninger. 4-0! FC scorer 4-0! Første gang, han har været rigtig, synes jeg, ser tempo på pasningerne. Det her er selvfølgelig godt af Jesper Grønkær. Og spilning. Og fyr. Perfekt mål. Den ryger lige forbi. Bolden står stille. Der er skud. Perfekt mål. FCK er de bedste. Ja. FCK er de bedste. Ja. FCK er de bedste.